Tak skal du have. Min velkomstdrinks, det er Cosmopolitan. Og grunden til, at jeg har valgt Cosmopolitan, det har jeg gjort, fordi at i Sex and City, der drikker de rigtig meget den drink. Vil du have en velkomstdrink? Det vil jeg i hvert fald meget gerne. Skål. Tak skal du have. Så kan vi lige skåle. Det kan jeg i hvert fald. Og velkommen igen. Tak skal du have. Det var dejligt, du ville komme. Tak fordi jeg måtte komme. Ja. Næste gæst ankommer på gåben. Sabrina sætter lidt kulør på festen. Mine forventninger er faktisk ret store, da jeg ser Amalie som en god konkurrent. Hej, smukke pige. Hej Amalie Mosen. Hej, hvor ser du godt ud. Og i lige måde. Tak. Sig Hej. Og tak. Selv tak for i går. Det var godt, Hej du kunne du. komme. Hej, tak for i går. Her vil du have en lille drink. Det vil jeg meget gerne, for jeg er tørstig. Ja, den er super god. Tak. Jeg tror, at Amalie bliver rigtig god som vært for